Det er så et program for alle de børn, der har de små Pokémon-kort her. Meget lille er de vel. Ja. Og efter det, så er den armløse Christian lige gået her fra studiet. Så nu er det kun mig og Amanda. Lad os begynde med dagens første opgave. Det er, jeg henter lige et par ting, og så lad os se, hvad dagens opgave går ud på. Amanda, hun kan lige underholde lidt indtil videre. Ja, men han er jo lige gået nu. Ja. Men han skal lige have nogle ting på den opgave. Ja. Jeg kan jo lige, jeg kan lige tænke over noget her. Jeg har lige fået en idé. Vi skal lave en konkurrence. Og vi har selvfølgelig 2 deltagere. Det er os. Og det er noget med det er nogle Pokémon-kort her. Og med den her. Klip-klap. Det gælder simpelthen om, at jeg skal prøve at få så mange Pokémoner ind i den. Igennem den herovre om i hullet her. Og hvis jeg lige tager den væk fra skærmen, så viser det, når jeg er færdig. Ja, han får dem ind nu. Ja. Han er godt i gang. Ja, han er. Og jeg kunne så få alle ud. Så er det Amandas tur. Farvel.